I denne video fortsætter vi med analysen, og jeg vil gerne have, at arealet kommer ned på det rette areal. Og til det, der vil vi kigge lidt mere matematik. Jeg hopper tilbage til mit Excel-ark her. Hvis vi kigger på arealet af stueplan, så er arealet af stueplan, det er jo længde gange bredde. Men arealet af første sal, på grund af den beregningsmetode, vi har, den er en lille smule anderledes. Der har vi længden. Længden af bygningen er stadigvæk, da det ikke er afvalgt med tab, vi har, så er længden af bygningen stadigvæk lige med A. Men bredden, der skal vi jo trække skumpen fra, og det er jo både i begge sider, så det er bredden minus to gange bredden af skumpen. De to arealer bliver lagt sammen. Arealet, altså længde gange bredde, plus længde gange bredde, det er. Det kan man skrive sådan her. Så. Og så har man en ligning her, hvor man siger, at der er noget på højre side og noget på venstre side. Nu vil jeg gerne finde B. Så det jeg gør, det er, at jeg dividerer med 2 gange L. Der det ryger over på den anden side. Og så kommer der minus b skum, det er tilbage her, det ryger over som plus. Så jeg får bredden her, det er altså arealet, divideret med 2 gange L plus b skum. Denne her formen her, den vil jeg bruge til at beregne her bredden af bygningen. I Revit selvfølgelig. Jeg hopper ind i mit snit, det er måske der, det giver det bedste billede af det. Vi skal lige, gå gamer en gang. Det var noget første sal, jeg havde lagt de parametre ind. Her der har jeg jo, kigger på den her, det var jo længden. Det her det er bredden, den vil jeg gerne regne ud. Ud fra de globale parametre og ud fra det, som jeg faktisk har skrevet om. Mit areal, jeg har her. Det ændrer jeg lidt på. Jeg skriver faktisk herude 145. Sådan. Så er det bredden B. Ja. Selve formen sagde jo, at jeg skulle have arealet. Nu skriver jeg så areal, det der står hernede. Og hvad skulle jeg så? Det skulle jeg dividere med 2 gange L. Og for at være helt sikker på, at den dividerer med 2 gange L, så sætter jeg lige en parentes rundt om det. Så skulle jeg lægge bredden af skumpen til b underscore skunk. Så prøver jeg at klikke her. Og det er så rigtigt nok. Nu har jeg fået bredden. Den skal være, hvis min længde er det her, så får jeg bredden til det. Lad os prøve at ændre på længden. Jeg kan gøre det herovre. Jeg ville også kunne gøre det her. Så nu siger jeg 10 meter. Det er 10.000. Og lige klik et eller andet sted. Så se så retter bredden så. Og det vil sige, at I kan altså nu bruge det her til at regne ud. Altså hvis vi har en længde på det, en bredde på det, en taghældning på det, så skulle vores areal gerne blive 145 kvadratmeter. Det ser I ok til. Her der siger den, at den smider nogle constraints. Det er jeg godt klar over, at den nok vil gøre. Det er der ikke noget at gøre ved. Det er Revit, der simpelthen ikke kan regne konsistens på nogle af de her arealer. Vi siger remove til den der, og vi beholder som det er. Hopper op, der var den højst sandsynlig at smidt sin constraints. Det kunne jeg forestille mig, det var herovre. Nu får vi at se, om det ser, faktisk rigtig nok ud. Så er jeg lidt bange for, det måske er nogle af de andre. Ja, den har smidt, faktisk smidt bredden her. Det har den ikke kunne lide. Og det kan skyldes, ja, jeg kan sådan set lige sige, nogle gange kaster den ene parameter, nogle gange kaster den anden parameter. Men vi har jo faktisk vores globale parameter, så må vi prøve at se, om vi kan taste den ind på en anden måde. Den der bredde, vi har heroppe, den er 7670. Så hvis jeg tager fat i den der, så kan jeg skrive 7670. Sådan her. Hopper lige op i stueplan og ser, om det ser rigtig nok ud. Det gør det. Hopper ned i bruttoetagearealet hernede. Og læg mærke til, der står 145. At Revit ikke kan helt holde på sine parametre, det vil I opleve utallige gange, når man arbejder med det. Det er
mildest talt røvirriterende for at sige det mildt, men det er det, der nogle gange er med et program, der ikke er bedre end som så. Det havde været smart, hvis man kunne bruge det, og der er ikke rent matematisk, er der ikke noget til grund for ikke at gøre det, fordi jeg kan jo ændre den manuelt bagefter. Men det ville have været meget mere smart, at den havde bibeholdt de parametre heroppe, at jeg bare direkte kunne have sat den parameter ind på. Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan få lov at sætte bredden ind her. Sætte ved den af. Den vil simpelthen ikke, den kan ikke lige flytte. Den siger, den kan ikke flytte den der. Så den må man altså taste ind manuelt, men det nu er der ikke så mange beregninger, I skal lave. Men hvis I vil ændre på nogle af de her mål, siger, det er ikke den længde, vi vil have, så kan I også gøre det. I kan klikke på længden, I kan gå herind og sige, den længde her, den ændrer jeg til noget andet, 12.000 for eksempel. Apply. Så må I så sige, så er bredden jo 6.461. Så går I herned, klikker på den linje her, går herned og siger 6.461. Sådan her. Og så hopper I lige op og tjekker op på første sal, om linjerne ligger rigtigt. Det ser sådan ud. Og så går I ned og tjekker brutto etagearealet her, og ser, at der står stadigvæk 145. Så matematikken holder vand i det her tilfælde. Det gør Revit bare ikke. Så det lægger en hel del. En synkende skud, kunne man kalde det. Men vi har ikke rigtig, desværre, ret mange andre valgmuligheder. Noget kan det dog. Vi kan jo få beregnet bruttoetagearealet. Vi kan sågar få beregnet bebyggelsesprocenten. Og nu er der ikke noget under bebyggelsesprocent, fordi vi har ikke vores terræn inden. Så der kan vi ikke hente noget fra. Men det er noget af det, jeg vil vise i næste video, hvordan vi faktisk kan placere bygningen også. Nu har vi måske, I kan selv vælge dimensionerne, om det er noget, der passer ind i jeres projektering, det her, det er jo med kælder. Så når terrænet kommer ind, jamen er det formen, vil I ændre lidt på længden, jamen så ændrer det på bredden. Og vil I ændre på taghældningen, jamen så skal I lige huske at ændre på vinklerne også. Men I vil sagtens kunne gå ind i den globale parameter herind, vælge denne her. I vil sagtens kunne gå ind og ændre på denne her hældning, men inden I ændrer på denne her hældning, så skal I ændre på taghældningen. Og så den taghældning her skal ændres. Og så skal I ind og ændre på den her 55 grader. Nu får vi se, det kan være, at der ryger nok nogle andre bindinger her. Og det, som sagt, så sagde jeg jo, at den her vinkel, jeg havde derinde, at den nok ikke ville følge med, så jeg vil gætte på, at den har kastet den som det ene. Hvis man går ind og kigger på den section, jeg havde her, ja, så er der nok ikke nogen parameter. Jo, den er sandelig stadigvæk. Nej, den er ændret til 55 grader. Det kunne den godt finde ud af. Så der er måske nogle af de andre parametre, der er røget. Hvad med den der? Ligger den rigtig? Ja, det kan jeg se. Den passer sådan set også meget godt. Så det var ikke den kasten. Så den der, den har vi også. Så den er den heller ikke kasten. Så alle de der, de er i orden. Så hvis jeg hopper op på første, så er det formentlig heroppe. Ja. Læg mærke til, den her, den ligger ikke, hvor den skal. Den skal faktisk passe til den, der er til den her. Så der kan man bruge align. Og så klik på denne her. Brug op align eller AL. Klik på denne her ned. Klik på, skal man lige ramme rigtigt, den linje her. Sådan der. Den ligger rigtig nok over i den anden side. Så nu skulle det passe. Og jeg tror faktisk, det var den eneste, der røg. Vi kan jo prøve at se, om arealet er med. Bruttoetageareal. Det er 146,17. Det er nok fordi, jeg ikke har fået rettet bredden her. Den bredde skal jo tilpasses nu, ved jeg da alt det andet. Den havde jo kastet parameteren her, så den foregår jo manuelt. Så klik på den der, klik på den der. Så ryger vi ind. Og så se, hvad er bredden? Ja, bredden skal være 6.392, hvis vi runder op. Klikker på den her over. Klikker på den der. 6.392. Sådan der, det var ikke ret meget, men nu skulle rotorarealet gerne passe igen, og jeg har 145 grader her. Det med en anden taghældning, så det virker altså både med den ene og den anden taghældning. Ikke perfekt, men det er den tætteste, vi kommer med et program som Revit.